Hold kæft. Ej. Men jeg er helt op at køre. Ja, så lækkert det her. Vi skal lige huske at underskrive skøde. Hvad? Står du og... Ja, så kan jeg da også. Nej, men det jeg sagde, det var, at vi lige skal huske at underskrive skøde på torsdag, når vi kommer hjem. Nå, Er det ikke dejligt? det er så dejligt. Ja. Jeg sidder bare og beundrer. Nej, Kasper, det er virkelig nej, jeg var lige ved at vælge der stol. Så gider jeg ikke sidde her. Nej, noget med maven. Ja, jeg skal også lige have Kasper, en stol. det lugter simpelthen af... Ej, ved I hvad, nu har den lortunge fandme sparket sin bold derind igen. Puh, her Kasper, den er grim. Hvad sker der? Hvad skete der, skat? Ej, Hvad er hvad det? sker der, Iben? Jeg sparkede til den der bold. Den der lortunge bold. fra foden. Hun bløder fra foden. Hvor gjorde det ondt. Ej, jeg blev virkelig forskrækket. Det er der ikke nogen bold. Hun sparker til et pindsvin. Vi gør ikke. Har hun sparket til pindsvinet? Ja. Ej, har hun slået det ihjel, Frank? Et dræberhug. Så er vi ikke mere pindsvin i hvert fald. Nej. Øv. Jeg har ondt i mausen, skat. Jeg har... Ja, det er jeg også. Har du det også? Ja, jeg har. Garanteret en salmonella-forgiftning. Jeg har så tynd mave, Frank, så det er helt... Altså... Ja, jeg tager også en tur igen. Hvor lang tid skal du være derude, Iben? Gå nu væk. Hvor lang tid går der? Gå nu væk. Iben er på toilettet. Ud, Iben. Hold så op. Hvad skide bukser? Iben, kom så ud. Virkelig dårligt. Gider ikke godt gå væk. Nej. Nej, Kasper! Det er mig først. Kasper! Nej, Kasper! Jeg mener det. Jeg er lige ved at skide bukserne. Gå væk fra mig. Jeg er her altså. Gå væk. Jeg er, vi... Jeg skider. Nej! Godmorgen. Har I sovet godt? Jeg ved ikke rigtigt. Jeg har haft sådan lidt Lidt med mausen. mave. Ikke for hurtigt, skat. Jeg kan ikke følge med. Goddag. Hold! Der er noget galt med flagget. I må have den ned igen. Hvad pokker kan det være? Hvad søren er det? Hvad? Det er lort. Lort. Det kan inte passa. Jo. Hvor Det er fandt du lort. det, Ebbe? Jamen. Blad? Herinde i pavillonen. Hvordan det er du så? Frank? Det kan godt være. Så kan det godt være, det er mig, der kommer til at tage numse i det. Det er fordi, i går der havde vi alle sammen diarré. De har fået en salmonella-forgiftning. Vi har ingen flagg, så vi bliver nødt til at aflyse. Ja, det. Det er meget sørgeligt. Og jeg kan da godt sige, at de får da ikke lov til at købe det hus her. Frank!
Frank, I får aldrig lov til at købe det her huset. Hvad? I får aldrig lov til at købe det her huset. Jamen, I kan ikke bare gå og tage jeres røv i flaggen. nej, men Ebbe, det var jo fordi, at der ikke var lyst inde i her